navn det er Henny. Det er mig, der har til dig for mig. Jeg vil gerne vise, hvordan vi laver et kuvertbokskort. Jeg gør det, at jeg går herop i Shapes og vælger en firkant. Og så skal jeg bruge en spids, og det har jeg en her. Så vælger jeg den. Og jeg sætter lige det der væk. Den her, den ved jeg skal bruge en mere, så jeg laver lige en duplikat af den med det samme og lægger ud. Firkanten her, den skal jeg gerne have 120 gange 190. Så jeg klikker og overstreger og går ind og skriver 120 og enter. Kan jeg selvfølgelig også bare køre på piltasteren her. Men klikker på min venstre mus-tast og markerer det, når jeg holder mus-tasten ned, og så skriver jeg 190. Det var vores første del. Så skal vi have spids sat på. Den har vi her. Og den skal vi lige have flippet, så vi får spidsen opad. Og vi skal gerne have den 120 bred. Så det laver vi her. Så den passer i bredden med vores figur herover. Den skal vi lige have til at sidde lige for, så vi markerer det lige. Og gå ind og justere det lodret, sådan at vi ved, at den sidder helt lige for. Så skal vi have den der med spidsen. Figuren med spidsen skal vi have flyttet op, til den rammer linjen heroppe. Og det gør jeg med mine piltaster på mit tastatur. Og kører den op til, at jeg rammer stregen heroppe. Og hvis det er lidt svært at se, så klik lige udenfor. Og se om der er lidt tak. Der kunne godt se ud, som om var lidt. Vi kan rykke den lige en mere. Se hvordan det ser ud. Det var okay. Så tager vi lige og markerer den igen. Og det er begge dele, jeg har markeret. Og så går jeg herned og klikker på vælt. Og vi har fået det hele sat sammen nu. Og det hele, det laver vi lige i en farve. Vi laver den rød. Størrelsen på den kan vi se nu. Den er 240 gange 2. Jeg kan godt lige rette de der sidste 0,2, så jeg vil gerne have den nøjagtigt 240. Så det går jeg ind og skriver. Så er længden på den, den skal jeg have 190, og det kan jeg altså ikke gøre ved bare at skrive op, at den skal skrive om herover, at den skal kun være det. For så vil jeg gå ind og rette på min spids også. Den vil trykke den sammen. Og den spidsen, den vil jeg gerne bevare. Så det jeg gør, det er, at jeg går herover igen i Shapes. Og det jeg gør nu, det er at lave faktisk et hjælpeværktøj, kan man godt kalde det. Den skal være de mål, jeg gerne vil have den her. Så det vil sige, at den skal være de 120 gange de 190. Den vil jeg så sætte på herover. Vi kan lige lave den rundt, så den også lige får en farve. Den vil jeg have til at passe på den herover, så igen markerer jeg det. Og igen vil jeg gerne have det lodret, men jeg vil også gerne have den op i toppen, så den går helt til tops, så jeg kan se, hvad jeg skal have, hvor meget jeg skal have af den røde hernede, for at den bliver de 190. Vi tager lige og går ned her og ser, hvad der sker hernede. Jeg klikker lige udenfor, og så vil jeg kun have den røde markeret. Og det kan jeg se heroppe, det har jeg nu. Fordi det er den, jeg skal have lavet kortere. Så vil jeg gå herover i den her, der hedder Artboard. Herinde, der har jeg lavet min grid, eller mine firkanter, om til at være 10 mm eller 1 cm gange 1 cm. Og det har jeg brug for, og det får jeg også brug for lidt senere. Foruden det vil jeg gerne lige have lavet til Snap to Grid. Det vil sige, når jeg markerer det hele her, og flytter med det, så vil den bare rykke sig fra linje til linje, og ikke imellem. Så jeg ved, at den ligger helt, som den skal. Jeg vil genmarkere min røde, og jeg vil klikke en gang mere på min røde, så jeg får de her små runde, nogle herude, som kaldes nodes. Og heroppe kan jeg se, at jeg får nogle andre muligheder med dem. Der er både plus og minus og åbne og luk og
Det jeg gør nu, det er, at jeg markerer en af dem, og så tager jeg igen min pilletast og klikker opad, så til jeg kommer op til min streg heroppe. Og det samme vil jeg gøre i den anden side, og klikker op til min streg. Og den har jeg der, og jeg klikker udenfor. Og jeg vil fjerne det her snap to grid, og vi går over i edit. Og vi kan lige tage det op til 8. Og så vil jeg lige tage min hjælpeværktøj væk, og vi tager lige og markerer den her. Og så kan vi se, at den er 190. Skulle den være 1-2 stykker, så kan man sagtens lave det om til de 190. Den her, den skal vi ikke bruge mere, det var til hjælp. Den her, den vil jeg gerne have lavet til noget dekorationspapir til, som skal selvfølgelig være lidt mindre. Så jeg går hernede i offset, og vi tager den første på 2,5. Der, og den skal være indvendig, og det siger vi OK til. Og vi fik en indvendig, og den kan vi lige lave om til den her. Så vil jeg igen vælge min røde. Den kan jeg se heroppe, det er den røde, jeg har valgt. En offset igen. Og den gang vil jeg gå op på 5 mm. Og sige OK. Og så har vi fået vores dekorationslag. Det her, det er vores bagside og forside til vores kuvert. Det vil sige, at vores bagside skal vi også bruge et stykke dekorationskarton til. Og det skal være den størrelse, den mellemste her. Og den laver vi lige en duplikat af og lægger ud. Og dem her, de er også klar til at komme over til scancutter. Vi lægger det hele lige herover. Sådan. Så skal vi have lavet vores frontboks til det vi har lavet her. Og det gør jeg ved at gå over i Genishapes og vælger en firkant. Den firkant her, den vil jeg gerne have 160 gange 150. Så vil jeg gå her ind og skrive igen. 160 gange 150 høj. Det er til vores front. Men vi skal have lavet en spids ned i, ligesom om at det er en kuvert. Der skal vi bruge den, vi har, der ligger herovre. Og den skulle være 120 bred, så det laver vi den lige. Det har vi der. Den skal vi have herinde på. Så vi lægger den ind. Og nu vil jeg gerne lige vise jer noget her. Vi laver lige en farve igen. Ja, vi kan fortsætte en rød. Og så kan vi lave den her lyserød. Det betyder ikke sådan, at det er mere for syns skyld. Den her, kan vi nu se, den går ind bagved. Det skal den ikke. Den skal være foran. Så vi højre klikker på den. Og går ned i arrangere. Og sender til front. Kan også gå herop i edit. Der skulle vi gerne have samme mulighed. Nej, det var i layer, arrangere og send to front. Den her, den skal vi have til at lægge lige midt for her. Så vi lige markerer det. Og vi vil gerne lige have det justeret. Og vi justerer det lige på den lodrette. Når vi har gjort det, så tager vi den med spidsen på. Og dengang vil jeg gøre den op, så spidserne de rammer stregen heroppe for oven. Og igen vil jeg gerne lige lidt tættere på, så I kan se det. Jeg kan godt se, at den er ikke oppe ved stregen endnu, så vi kører lige lidt mere. Vi klikker lige udenfor, og det ser ud som om den er der nu. Så markerer jeg de to ting. Ja.
og går hernede i proces overlap. Men denne gang vil jeg gerne bruge den, der hedder Remove Overlap. Jeg klikker på den, og umiddelbart ser det ikke ud, som om der er sket noget. Jeg klikker lige udenfor, så tager jeg fat i den lyserøde her, og fjerner den. Og så vil vi se, at den har lavet vores spids ned i vores front. Vi tager den lige ud til, så vi kan se, at den har vi her. Og den her, den har vi sådan set. Jo, vi kan godt beholde den. Vi beholder den lige lidt, så om vi kan bruge den senere. Den her, den skal vi nu have lavet om, så vi får nogle foldelinjer og noget i den. Så jeg vil gøre det, jeg går ind og fjerner farven. Ja. Så at vi kan nemmere se alle vores streger herinde og vores firkanter. Igen vil jeg gerne gå herover i Artboard og Snap to Grid og få den her sat på plads på den ene og den anden vej. Nu hænger den fast på vores firkanter herude. Det vi nu skal, det er igen, vi skal have fat i det her notes, som vi også lige havde lidt fat i på det foregående. Så jeg gør det, at jeg klikker en gang mere og får de her runde nogle her. Og igen får jeg nogle muligheder heroppe. Når jeg markerer den her ned, kan I se, at den her streg bliver blå. Når jeg markerer den her op, så er det den her streg, der bliver blå. Den her streg i den side herover, den er blå nu. Så siger jeg plus herop og vil få en ny her. Den vil jeg rykke nedad. Vi rykker den helt ned, så den centimeter fra. Jeg skal igen have markeret den streg her, og igen et plus. Og igen flytter jeg den lige ned. Den vi har lavet her, den tager jeg ved først. Nu kan vi lige tage den, så vi kan få det lidt tættere på. Den tager jeg ved først, og den rykker jeg 2 cm ind, og de er 2 firkanter, det ved jeg. Derind til. Så er den her nede markeret med blå. Der vil jeg gerne have en note her også, så jeg går op og klikker på plusset. Og jeg fik en mere her. Jeg skal bruge en mere på den her linje, så jeg klikker her. Det blev den der. Okay, så klikker jeg her, og så er det den her, der er blevet markeret. Og jeg vælger at lave en mere derpå. Den jeg lavede her, den rykker jeg ind med 1 cm herinde til den her ud. Den vil jeg flytte ind nu. Den vil jeg rykke ind, til jeg har rykket den 3 cm ind, så jeg ligesom får sådan et hak her. Vi skal have gjort det samme i den anden side. Igen markerer jeg og kan se, at det er den linje herude, der er blå. Så jeg klikker på plusset, og vi sender en til, og vi sætter den ned. Og den er stadigvæk markeret, så jeg kan trykke på plusset igen, og få en mere. Og igen flytter jeg den ned. Tager den mellemste her, og rykker de der 2 firkanter ind, eller 2 cm. Så skal jeg have markeret den her, så jeg klikker herned, og se, at den bliver markeret, og en plus på den. Så har vi den der, og vi skal have lavet den spids, så vi skal have lavet en mere hernede imellem de 2 her. Så igen plus, og markerer den der, og rykker den ind. Og den her, den flytter vi lige 3 takker ind nu. Og så har vi faktisk vores figur lavet. Hvis det her det er lidt svært at følge med i, så tænker jeg måske, hvis man lige har et kvadratisk stykke papir, lige at tegne det op, så man har noget at kigge efter, når man skal lave det. Jeg klikker lige udenfor, og så kan jeg se, at jeg har min figur her. Det jeg nu gerne vil, det er, at jeg skal lave nogle foldlinjer her i siderne. Og jeg har stadigvæk den her overslået til, så jeg kan bare gå over og bruge den her over, og den vil følge stregerne, når jeg går ind og klikker. Jeg vil starte med at klikke heroppe for oven på den inderste her, og rykke den ned, og dobbeltklik, og så vil jeg lave den om til
der, så jeg får den her streg markeret. Og så skal vi have den næste. Den vil jeg gerne have fra den spids over til den her spids. Igen få en stiplelinje på. Og vi laver lige mere. Laver vi herfra og op. Og igen en stiplelinje. Fordi jeg har kørt op og ned og hen, den måde vil maskinen også gøre det på. I stedet for at jeg laver her og der, og så skal den hoppe frem og tilbage, så kører jeg den rundt her med stregerne. Og det er det, min maskine også vil gøre, når den skal skære det. Så igen, jeg klikker heroppe for oven. Og denne gang vil jeg gå herned og dobbeltklik. Og til her. Her herned. Dobbeltklik. Og vi skal igen have lavet den om til en stiple. Og vi tager lige en sidste her. Den skal være hernede fra. Derfra. Og herop til. Og igen skal vi lige have den lavet stiple. Nu har vi alle vores foldelinjer lavet på vores front her. Den er klar. Det vil sige, at vi skal lige herover i vores. Vi kan lige slå den her snap to grid fra. Nu, den skal vi ikke bruge mere. Så går vi herover i vores lag. Her kan vi se alle vores dele, når jeg trækker henover her. Fordi jeg vil gerne have det hele markeret. Kan jeg se, at det der bliver blåt, det er det der, vi har lavet, som skal hænge sammen. Så går jeg herned i den her firkant herned og siger group. Og så vil den lave en gruppe til mig herover. Det vil sige, nu kan jeg flytte med det hele, uden at forrykke nogen ting. Vi har fået lavet vores boks faktisk nu. Og den tror jeg også lige, vi skal have lagt lidt farve på. Jeg vil gerne lige have lidt pyntekarton til den her front her. Så jeg går igen over og vælger en firkant herover. Min front her, eller den jeg har her indeni her, den er 120 x 130, og det vil jeg lave den her. Så jeg går lige herover i edit og laver den 120 x 130. Den har vi her. Vi laver lige en anden farve, så vi har lidt forskel. Så skal jeg bruge min spids herover. Den var jo 120, så den skulle gerne være samme bredde. Men den ligger bagved. Vi skal have den foran den her gang. Så vi højreklikker på mustasten, går ned i arrangere og bringer til front. Kunne også bare have gået herop i lag, arrangere og bringe til front. Vi har fået den lagt øverst, og jeg skal gerne have den til at være lige for, så jeg justerer den lige lodret. Og jeg tror faktisk lige, at jeg vil tage farven fra nu. Nu kan jeg se, at den ligger forrest. Hvis ikke jeg har sat farve på, har jeg ikke haft mulighed for at se, om den lå forrest eller bagerst. Så derfor er farven til hjælp nogle gange. Vi tager lige farven fra igen, så at vi kan se, hvad vi laver her. Fordi vi skal have den rykket op nu, til den er helt op ved kanten. Den markerer den der spids. Og der var ingen farve på, så jeg kan se, at jeg har fat i den rigtige. Kører op med mine piletaster på tastaturet, til jeg kommer op til kanten og får lavet den her spids nedad. Og må ikke vi er ved at være der, det ser faktisk lidt fint ud. Vi markerer det lige det hele her. Og går herned og klikker på den, der hedder Remove Overlap. Og nu var den så gennemsigtig, så der kunne man godt se, at der skete noget inde bagved. Vi klikker lige udenfor, så fjerner vi lige spidsen her. Og den kan vi godt delete, for den skal vi faktisk ikke bruge mere.
Vi tager lige den her til måtte, så kan I se. Her har vi så vores, der passer nøjagtigt på den her over. Men det skal jo være til vores dekorationskarton, så den skal vi lige have lavet en offset på. Og det gør vi hernede. Og den skal være 2,5 mm. Og det skal være indvendig. Og det er ok. Og den laver vi lige den lyse røde, som vi har lavet noget af det andet. Og så er det faktisk den, vi skal bruge herover til vores dekorationskarton herover på den. Og den gule her skal vi ikke bruge mere. Vi skal lige lave noget dekorationskarton til vores sider her på vores æske, som det faktisk bliver til. Så jeg vælger igen at gå over og hente en firkant. Og denne gang vil jeg gerne have den lavet størrelse, der hedder 5 mm og 125. Vi laver den lige lyserød, så kan vi se. Fordi den skulle jo gerne passe herover, og vi skal lige have fat i den. Ja, på. Den skal jeg bruge 2 af, og jeg skal også have en for neden, så jeg kan lige så godt lave 2 kopier mere. De 2 af dem er ens. Den nederste, som skal ligge hernede i bunden, den skal kun være 115 høj. Så det går jeg lige ind og skriver. Og så passer den til den nederste hernede. Og så har vi alle vores dekoration karton til vores frontside. Det jeg har gjort på min kuvert, det er at jeg har lavet en på bagsiden lavet, så man kan åbne op og skrive. Og den vil vi også lige lave den klap, der skal ligge derovre. Så igen vil jeg gå ind og lave en firkant. Og den firkant, den vil jeg gerne have 130 gange 120. Så jeg skriver lige 130 gange 120. Den er lidt bredere end kortet herovre. Og det skal den også være. Vi vælger lige at lave den. Vi kan lave den i en helt anden farve. Den her skal vi lige have lavet nogle foldelinjer, og vi skal også lige have lavet sådan, at den kan flappes ind. Uden så det jeg vil gøre her igen, over i artboard, snap to grid, og sætte den på plads her. Jeg tager lige farven fra igen, så vi kan se, hvad vi laver. Vi går lige lidt tættere på. Den er markeret. Jeg klikker en gang mere, så jeg igen får mine notes herover. Og her i siden, herover på den blå streg, her, laver jeg lige et plus. Og jeg skal bruge 1. Ja. Og så skal jeg bruge 1 op foran, og så laver jeg lige et plus mere. Så jeg skal bruge 1 centimeter deroppe fra. Så markerer jeg den nederste hernede, og rykker den 1 centimeter ind. Og det samme gør jeg ved den øverste, rykker den 1 centimeter ind. Så skal jeg lave en foldelinje her, så jeg går over i vats herover, og klikker heroppe foran, og klikker ned, dobbeltklikker, går op og retter, så den bliver stiplet, og så har jeg en foldelinje her. Markerer begge dele. Vi kan lige gå over i lag. Se, de er markeret herovre, de 2 ting. Det man faktisk også gør, det er at gruppere hernede. Men hvis den står her og højreklikker, så kan der faktisk også gruppere her. Så de hænger sammen. Og så er de 2 dele også sat sammen. Og det er vores bagside til at sætte på over på vores bagside, brugt til at skrive indeni. Jeg vil gerne lige have dekorationspapiret på den også, så jeg laver lige en firkant mere.
Og vi går lige op til mat 6. Den har vi her. Og jeg går lige over og slår det her grid fra igen. Den her, den vil jeg gerne have 115 gange 115. Og den her, den kører vi så. Ja. Den rød. Og den her, lysrød. Nu har vi kørt med de farver, så vil vi lige godt fortsætte. Og det var så vores dekorationskarton til vores klap på bagsiden af vores kuvert. Og nu er vi faktisk igen. Vi har alle delene til vores kuvert, og det er nok ved at være tid at gemme. Jeg håber, I er bedre til at huske at gemme, end jeg er hen ad vejen, fordi at nogle gange, så kan det godt gå galt, og så skal man starte helt fra. Men jeg går ind og siger save as, og jeg finder lige et sted her, hvor vi kan gemme det. Det gør vi her. Og vi skriver kuvert, boks, kort og gemmer. Så nu har jeg gemt. Jeg håber, I er bedre til at gemme jer og huske det. Jeg er virkelig dårlig til at huske det der, for jeg bliver så optaget, at jeg helt glemmer, at jeg skal også gemme. Vi har alle vores del til vores kort her, og vi har gemt det hele. Og så vil jeg lige vise jer noget her, inden at vi skal over og på scancutter og skære det hele ud. Alle de dele her vil jeg nok ikke vælge at sende til min scancutter på en gang. Her er det nemmere at se, hvad der er hvad. Når vi kommer over på scancutteren, så vil det hele være lidt ens. Så jeg vil nok vælge at gøre det, at jeg vil sende de dele over til scancutteren, som jeg skal bruge en af gangen, eller hvad nu det er, og få det til at være her på måtten. Men jeg vil nok vælge, hvis nu jeg flytter den her, og jeg flytter den her, og vælger alt mit røde for eksempel, kunne jeg vælge flytte det her ud til siden, det kan man sagtens, og den der også. Så vil jeg nok vælge det her, det er jo egentlig vores forside, og vores boks til vores kort og vores bagside. Og det kan faktisk godt have på en måde de her 3 ting. Så dem vil jeg nok vælge at sende over først. Og så lade de andre ligge herude. Men inden man kan sende den, fordi hvis jeg vil sende den til min maskine nu, ja, transfer, så vil den fortælle mig, at der er noget uden for den røde streg, og så kan den ikke sende dem. Det er okay. Men hvis jeg går herover i min lag, og så vil jeg kunne se alle delene herover. Så den her, alle de her lysrøde, der vil jeg lukke øjnene på herude. Se, de bliver væk. Lysrøde. Og vi har en lysrød der. Og så har vi nogle streger her, de er også lysrøde, det er bare ikke nemt at se. Der. Og nu har jeg faktisk kun set den mørkrøde der tilbage, som er vores, simpelthen vores kort. Den her, den skal jo ligge her ovenpå. Skal den passe? Og den anden, det er til vores bagside. Og når jeg nu går herop og siger eksportere, så siger den bare, at alt det der er gemt, den ikke kan se, det vil den ikke kunne overføre til min scancutter. Men det siger jeg bare OK til, for det var faktisk også det, der var meningen, at det kun var det, der var på selve min måtte. Så nu kan jeg gå ind og så sende det, eller gemme det på min USB'er, og sige OK. Har du en USB'er, kunne du jo bare gå ind og gemme det over flere gange, så du får det hele over 3 gange, for eksempel, kald det 1, 2, 3, så at du har det hele med på en gang. Her kan vi kun sende en af gangen. Og nu har jeg sendt
det her først til min scancutter, og næste gang, så vil jeg bare gå ind og åbne øjnene op. Man kan bare åbne dem igen. Så vil jeg vælge at lukke de mørkerøde, og så se, hvad jeg kan så få placeret til mit dekorationskarton, og så sende det til maskinen efterfølgende. Vi har sendt det her, eller jeg har sendt det her over til min maskine nu, til at kan få skåret ud, så vi ses over ved scankortet. Vi skal have hentet vores mønster, så vi går ned i Retrieve Data og op på skyen, hvor vi har sendt vores mønster til, og det er OK. Så gør vi det. Det var for tidligt, det var OK. Jeg skal ind i Edit, fordi jeg har et A4-ark på, der kan jeg ikke have alle 3 dele på, så jeg skal have nogle af dem væk. Så jeg går ind og markerer det hele, og så vælger jeg at beholde den og den. Det har jeg en formodning om, at det kan godt være på mit A4. Så putter jeg den sidste i skraldespanden og siger OK. Igen OK, og så skal vi lige have scannet vores måtte. Og det er en hvid karton, jeg har sat på, og der har jeg gjort det, som jeg plejer at gøre, at jeg har sat nogle blyantstreger i kanten af mit hvide karton. Så når jeg skal til at placere mine dele på kartonen, så er det faktisk nemt at se, om jeg kommer indenfor. Vi går over i Edit, og vi skal have vores dele flyttet, og vi tager lige og forstørrer lidt op her. Og der kan I se, at der er en blyantstreg, og der er en herover, og der er en herover. Så nu kan jeg nemt lægge det ind, uden at være i tvivl om, hvor kanten af mit hvide karton det befinder sig. Vi går lige ned og flytter den her over os, og flytter ind. Og her igen en blyantstreg, så jeg kan sagtens se, at det kan være her. Og den der kan vi godt lige flytte lidt længere ned, så det kan være så tæt på. Så ser vi bare OK til. Og vi ser OK igen, og igen, og igen. Og så select og cut. Og så er vi faktisk klar til at starte med at skære vores projekt ud. Der er lige en ting, jeg vil vise jer nu her, fordi det her skal I selvfølgelig ikke vente på, at det bliver skåret ud. Men efter det, jeg har gjort, når jeg kan få det sagt, det er at gå lige ud her og gå igen ind på Retrieve Data. Så jeg kan faktisk gemme min projekt på min USB'er. Og jeg har lavet en mappe på min USB'er, der hedder Kuvertbox, så den er nem at finde igen. Den åbner jeg. Og her har jeg delt den op i 3 grupper. Den første gruppe herover er den, jeg gerne vil have skåret ud i hvid karton. Den næste er mit mønstrede papir eller karton. Og den sidste er faktisk jeg vil gerne have den skåret ud i mit sølvkarton. Så den ligger her. Så er jeg ikke i tvivl om at få dem alle sammen blandet sammen. Så jeg er ikke i tvivl om, hvad for nogen jeg skal bruge. Så det var bare lige sådan et fif til, at når man har mange dele, så vil det være rigtig fint at dele det op i de farver, som man nu gerne vil have det skåret i, mønstret eller hvad nu det er. Og så er det meget nemt at gå til, når man kommer herover på sin maskine. Det var lige et ekstra fif, så jeg går i gang med at få mine dele skåret ud, og så vender jeg tilbage, når jeg er færdig med det. Jeg har nu fået alle vores dele lavet, og vi skal have noget af det foldet. Vi har de her, som vi skal bruge. Det her, det er vores bagside, og vi tager lige og lægger nogle af de her kanter ned. Det ser pænest ud. Og vi har jo vores foldelinjer, så vi folder den her. Og jeg håber, det er gået rigtig fint med at få det hele lavet. Så har vi vores æske her, som vi også lige skal have foldet lidt.
Men vi har jo vores markeringer her, og det fungerer faktisk rigtig fint. Så er det jo også. Og trykker vores kanter. Med vores falseben. Og vi skal have foldet hernede for neden også. Kanten. Og vi har en mere hernede. Så har vi de her små, der skal ind mod midten her. Og vi tager lige den anden. Og så skal vi have siden herover. Også lige hernede. Den her til forsiden her, den vil jeg gerne have mit dekorationskarton sat på først. Så jeg tager den her, og nu har jeg sådan lidt været foran, så jeg har sat noget dobbeltklæbende tape på, hvad jeg bruger. Jeg ved, at der er rigtig mange, der bruger lim, og det er smag og behag, hvad man bruger. Jeg kan godt lide at bruge det her dobbeltklæbende tape. Og vi skal lige have det placeret her på vores front her. Lidt længere op. Det blev der. Vi tager det her. Så har vi vores små strimler her, vi skal have sat på. Det skulle jo gerne passe. Nu skal vi lige se, om vi får fat i de rigtige her. Den var derover til, og den her tror jeg til bunden, og den her over til den anden side. Den tager jeg til gengæld lim til. De er lige små nok at bruge tape til. Den her. Og næste. Placeret her. Og så skal jeg have den sidste her. Det var den ikke meget for. Og den får vi på herovre. Den side. Det var vores boks, frontboks her. Så vil jeg lige lægge på min baggrund her. Den her. Vil jeg lige lægge mit dekorationskarton på, inden jeg begynder at samle. Så jeg skal have fat i en lidt lang en her. Til den bagerste her. Det er den her, skal jeg i gang i.
får vi lige til at passe i kanterne her. Det er her. Så passer det. Og det her, det er bagsiden af kuverten. Ja. Ja, den her er. Ved at jeg har sat det fast i toppen her, så kan jeg sagtens bare sidde og rive i det, fordi jeg bare lader det falde ned og sætte det fast. Det var den bagerste side. Så skal vi have forsiden på. Ja. Og der har vi mit sølvkarton, som jeg har valgt. Jeg tror lige, jeg vil have lidt kanter lagt ned her. Og det her, det er jo så den side, hvor vi skal have vores æske sat på. Hvor at jeg har lavet 2 stykker dekorationer papir til. Og vi får det lige placeret igen. Så lige. Klemmer den fast, og så kan jeg rykke de sidste af her ind under. Uden at jeg flytter på noget. Den er lidt genstridig. Det var vores sølvkarton. Så skal vi have min mønstret her ovenpå. Så igen rykker jeg lige af her i spidserne. Og lægger den på. Der hvor jeg gerne vil have den. Trykker. Så kan jeg få det her. Og sidst. Det var vores forside. Det her, det er vores bagside. Og der har vi den her klap, vi skal have sat på, så man kan åbne sit kort og skrive herinde i. Så den skal vi lige have sat på her. Og den her gang kan jeg godt vælge lige at tage limen. Kører det lige lidt ud i spidseren her. Kanteren. Og nu skal vi se, om den åbner rigtigt. Det gør den. Skal ikke åbne den. Vi får den til at åbne den her vej. Så skal jeg lige have den helt ned her i bunden og langs med kanten herude. Så den følger. Det gør den der. Og så har jeg lavet mit dekorations sådan her til. Lige se om den vender rigtigt, det gør den. Og vi åbner den i og får den
Tape på. Så har vi fået vores dekorationspapir på. Og så skal vi faktisk kun have vores æske sat på herovre på frontsiden, hvor vi skal have den sat ind her. Og den her, den skal lukkes her i spidsen. Og det gør jeg lige med en lille klat lim. Og får den her lille en sat på. Vi holder lige til det sætter sig. Så kan vi gøre det samme i den anden side af den her lille. Og jeg tager det lige. Få den ind og få den til at passe i kanten og lige holder den. Så har vi vores boks her, som vi skal have lige med på den her side. De her to spidser heroppe, dem kan man vel lige også skære lidt skævt. Og man kunne også gå ind i sit mønster og lige rette det. Dem kunne vi godt have lavet derinde. Men nu gør vi det her med en saks. Således. Så er vi klar til at få den limet fast. Og jeg vil godt lige have den limet her på kanten først. Så få den ind og lægge lim for at styrke den lidt. Og sammen vil jeg lige gøre i den anden side. Det er bare lige en dråbe lim, jeg putter på herinde for lige at holde den i facon. Og så putter vi bare lim på her. Og så skal vi have den sat på vores front. Få den til at passe. Brug vores valseben lidt til at hjælpe. Her. På kanten. Vi kan følge kanterne her hele vejen rundt. Og vi kører lige lidt hernede i bunden også. Få den til at sætte sig. Så har vi faktisk vores kort klar. Og her er det jo fint at skrive. Den her kunne vi faktisk godt have valgt at få herinde under. Men det fik vi ikke lige gjort den her gang. Jeg tror faktisk, jeg har gjort det ved den her. Har jeg sat den her flap indenunder, og det bliver lidt pænere. Så det var lige, der var jeg lige lidt for hurtig, men her, put den ind under, inden I sætter det her pyntekarton på jeres bagside. Og jeg har så også pyntet lidt indeni her, og så kan jeg lukke den. Og så mangler vi faktisk bare at pynte vores æske her. Jeg har pyntet min, som I kan se, med nogle blomster og lidt sommerfugle. Den anden tror jeg, vælger jeg lidt at tage en anden blomst til, jeg har her.
nogen, som jeg vil bruge på den her. Men lige husk, at den der flap her til kortet, den skal lige på herinde under først. Hvis I har fået noget ud af min video her, med at lave vores boks, kuvertboks, så vil jeg være rigtig glad for en tommel op. Eller I kan abonnere på min kanal, så vil I få besked, når jeg lægger en ny video ud. Jeg vil ønske jer rigtig god fornøjelse, og tak for nu. Hej.